Hvordan går det lige med det? Gruppe 1, de har det største bål. Og gruppe 2, de har de største flammer, men flammerne er ved at gå ned. Ja, hvem er nu en dårlig taber? Ja, hvem får du tabt? Nu skal det høre, som stemmerne dur. Her er de store, her er de store. Og gide være med dig, det er meget bedre. Driber. Altså, jeg synes også godt, at det er meget bedre. Driber. Jeg er allerede i gang. Driber. Altså, hvis jeg havde taget, hvad det hedder ordet. Nu, I bliver nødt til at fortælle, hvad det er jo. Skiftet motor, så skal det lige lidt luft. Wow!